Op top, op top! Jebsen! Motor! Højre side, højre side! Højre side! Tak lige måde. Jebsen! Clear! Dig, Mads. Ja. Jeg har været i hvert fald. Træk. Op! Nej, vi får tabt her. Derinde i skoven. Her er nogen visuel. Ja, jeg havde. Tango ned! Hernede, ja. Op! Snak derovre. Kan jeg forklare, hvor der er russer kommer op? Ja, Jeg får også komme der. ja, kom. Er det en, der ligger derovre? Ja, jeg kan finde ud af det. Vi har indsigt på en, vi ikke ved, om er en fjende. Nej, det er Eller? bare kun. Okay, glem det. Vi er inde i skoven ved den der jernhaløjse. Hvad laver du? Hernede. Begge to. Ja, den begge to nede. Ja, vi har lige skudt to. Martin! Mand! Clear! Hvor? Jeg giver dig klar på sådan noget. Hold hen! Lige klar på den kassen. Oppe! Kontakt! Kontakt! Klokken 12, ud til højre! Kan jeg stå klar til stikning? Ja.